Hvor er vi på vej hen, Mille? Er du træt, Katrine? Guten Tag, meine Damen und Herren, willkommen im ICE der Deutschen Bahn nach München. Wir wünschen Er vi så i vores lejlighed? Det tror jeg, det er min seng, den der. Og balkon til baggård. Og soveværelse. Jeg skal sige, Det er vores første rigtige måltid i... det er vores første rigtige måltid i Berlin. That's fantastic happiness. Jeg kan godt sige, at det ikke er sjovt at gå. Er det hårdt at være på storbyferie? Det er børneplan her. Det er Tempelhof, lufthavnen, som blev berømt i 1948-49, da russerne iværksatte en blokade mod Berlin, og alle varer måtte flyves ind. Hvad er det, I har købt? Vi har købt budding, alt muligt grant, dessert og guldhurf og fars, det hedder Tiramisu. tiramisu. Det er meget tysk-italiensk. Nå, men vi vil lige smage på varen, og så vil vi vende tilbage og give point. Så er buddingerne spist. Og Katrine, vi skal have dine stjerner. Jeg giver den 2,5. Mille? Jeg giver min en halv stjerne. Og jeg giver min 5 stjerner, fordi den smagte af alkohol. Hvor er vi henne, Mille? På et eller andet museum, der handler om 2. verdenskrig. Det er nice. Det er nice. Og her er der så en tunnel, som er bygget efter 2. verdenskrig. Den går direkte til Østberlin, hvor vi kan spionere på de røde. Spændende museum. Det allierede museum. En stor gang miskmask af, hvor fantastiske amerikanerne er. Jeg tror, der er kommet rigtig, rigtig mange amerikanske penge i det her museum her. Se, vi har noget mur,
noget Berlinermauer og noget vagttårn, og vi har en flyver fra luftbroen. Og så har vi en tysk varebil ved siden af et checkpoint. Og så har vi nogle piger, der spiser sukker. Ja. Sukker. Så, du ind. Deswegen entsteht auch ein ganz schöner optischer Effekt. Wenn Sie gerade drauf zuschauen, können Sie ganz bewusst durchschauen, hindurchlaufen. Wenn man lustig ist, kann man sich in die Mauer reinstellen oder zwischen der Grenze hin und her stellen. Aber wenn man entlang der Stahlreihe, Sie sehen es ein bisschen, wenn Sie in die Flucht schauen, dann sehen Sie auf den einzelnen Stangen verwandelt sich so. Det er faktisk her, vi skal. Er det? Ja. Rimelig befærdet kryds, vi sidder i. Hvad er det, Mille? Hvad er det, der kommer der? Jo, hvad hedder den? En træt. Et tog. Nej. Den hedder en tram. En trap. Tram. Jeg troede, det var en træt. Helt lidt. Det er træt. Ovenover kører S-toget. Det er træt. Nøj, det er højt. Så har vi lige en demo på Alexanderplatz her. Jeg ved ikke lige helt, hvad det går ud på. Kunne man høre kameraet, sagde Bip. Du sagde det alt for langsomt. Hvor mange trapper? 5.000. 5.000 trapper. Ja, mindst. Men det er udsigten værd, må man sige.
Sådan. En terrasse vil jeg have. Rimelig crazy udsigt her. Det er dejligt for køletagerne. Ja. Oh. 3.000 skridt op i tommen af den domkirke. Så trænger man til at blive kølet. Og har vi så en flipper. En flipper og nogle kinesere, der kigger på. Mille, hvad er det, du har set derovre? Rotte. Hvor var rotten henne? Hvor var rotten henne? Nej, nicht. Det er inde i den busk der. Ja. Mille er meget dyrevenlig. Hun sidder konstant sådan her. Så er vores mad kommet. Hvad er det, Mille? Det er kylling. Og Kylling? det er lam. Ja. Og det er grøntsags, yoghurt og et eller andet stærk sovs. Og brød. Slag. Ja. Jam. Det er yum. U-Bahnhof Kurfürstendamm. Hvor er vi henne, Katrine? Ja, på Charlottenburg. Som blev bygget i 1700 hvidkål. Måske. Måske. Flot er det. Og stort. Det er smukt. Men hvordan kommer vi indenfor? Det er tværgående. Det store problem, det er jo, at nu er vi kommet dybt ind i den her park her. Nu har vi fundet ud af, at vi er hugsulten. Ja,
Katrine spiser med pinde. Så er det blevet aften, og vi har været ude og spise lækker mad, og nu er vi kommet hjem og trætte. Og vi har lige købt lidt med hjem til aftenkaffen, nede fra den tyrkiske bager af. Og nu vil vi så prøve smage sagerne. Klar? Yep. Ej, det er sødt. Og fedt. Den er ok. Jeg kun have et stykke. Ja. Ja. Det smager sådan nogle broccoli. Tysk Folketing. Ja. Og Rigsdagen. Og verdens største tyske flag. Må det være. Skal du fotografere sammen med en bjørn? Nej. Nej, ikke sammen med bjørnen. Hvad med dig? Nej. Var det noget godt mad, vi var inde og spise, far? Ja, jeg fik en Berliner burger med dobbelt bøf, ost og ristet løg og bacon. Så jeg behøver ikke mere animalsk fedt de næste 10 år. Det lyder hyggeligt. Og jeg fik en cheeseburger. Hvad fik du, Katrine? Jeg fik også en cheeseburger. Stop. Og det var derinde, vi var inde og spise. Skal jeg slutte filmen nu? Ja, tak. Farvel. Farvel. Tjøs. Tjøs, tjøs. Tjøs, tjøs. Hvad skal jeg sige? Så, og har jeg lige fundet ud af, hvorfor et ur jeg godt kunne tænke mig. Som vi skal give ham. Ja, det skal pigerne købe til min julegave. Det står lige der, det koster kun 26.900 euro. Og så, nu her skal vi over og shoppe noget tøj. Og det skal vi over ved en gut, der hedder Louis. Har du besluttet dig? شو اسمه هذا؟ نادي خلك وليد خليه يترجم لك فوق. خليه I don't know, it might be actually. Katrine og Mille køber is på tysk. Zwei Kugeln im Becher.
Himbeereis und Limone. Hun sagde noget til os, så var ja. Og hun stod og grinte af os. Grinte hun? Ja, vi er. Har det været en god Berlinertur? Ja. Klokken den er jo 9:30. Er I ikke ved at være trætte? Nu kommer toget, far. Kommer toget nu? Jamen, så er det jo, passer det jo meget godt med, at så kan vi se at komme hjem jo. Yeah. Woohoo! Tak for en dejlig ferie.